Jeg hedder Poul Winter, og jeg er tidligere medarbejder på Danfoss, og jeg har været med i det her projekt lige siden det startede. Så de sidste 2-3 år der har vi gået og puslet med ideen om, hvordan kunne Danfoss være med til at lave et eller andet i forbindelse med spejderens lejr. Ja, herinde der giver vi spejderne en mulighed for at få et pusterum og måske samle lidt frisk energi. Vi har også sat nogle cykler op, som de kan sidde, sådan nogle spinningcykler, hvor de så kan lade deres mobiltelefoner på. Og vi har også en tegnekonkurrence, hvor vi udfordrer børnene på, hvad er energi for jer? Og hver dag, der trækker vi så en vinder her kl. 5. Og præmien, det er så en tur i Universe for hele familien. 5 personer hver dag kl. 17. Det er helt fantastisk. Vi har vurderet i forvejen på, at vide, hvor mange der kommer, og vi har dybt undervurderet det. Der kommer rigtig mange. Det er i hundredvis, for ikke at sige tusindvis hver eneste dag. Og vi har masser af tegninger, vi nu kan gå ind og vælge imellem her kl. 17. Så det er blevet rigtig godt modtaget af spejderne. Vi ligger også super her lige oppe på knudepladsen. Vi har i samarbejde med spejderne udviklet 4 aktiviteter, som børnene kommer ud til. Hver underlejr, de tager ud hver dag på en aktivitet. Og der har Danfoss været med til at lave 4, og det er jo selvfølgelig ud fra, hvad vi har, vi arbejder med. Der er noget med energi, og der er noget med fødevarer osv. Og de aktiviteter, børnene ude på, og når de så kommer tilbage til teltet her, så kan vi trække linjen fra det, de har lavet ude på pladsen, til de ting, som Danfoss arbejder med, som er vigtigt for Danfoss. Og så vil vi jo super gerne også, hvis der er nogle af de unge mennesker, der får noget interesse for det omkring science osv. Det kunne jo blive nogle perfekte medarbejdere på et senere tidspunkt. Det er jo et stort issue for Danfoss også at være med til at præge den ungdom, der senere skal trække læsset. Så ja, der er også en agenda i det.